bemærker til bogen her, Universets stærkeste kraft, det er en både kompliceret og interessant bog. Jesper Rosbøl mener... Jeg tror sgu, vi har fået besøg af ræven. Hvad fanden laver I? I ved godt, at efter klokken 1900, der vil jeg have ro. Og det forstår. Alle har da set sådan en blok miserabel, alderangshøns. Nu tager jeg sammen. Det gælder også dig. Ja, dig. Du hørte det godt. Hvad fanden var det? Mennesket er unikt, fordi det besidder en evne, som intet andet væsen besidder i. Evnen til medfølelse, empati. Kærligheden gør mennesket unikt. Jesper Rosbøl, det er store ord, det her. Ja, mennesket er jo ikke naturens allermest fysiske mesterværker. Vi kan jo hverken leve under vand, vi kan jo ikke flyve, vi kan ikke løbe stærkt, vi sveder hurtigt, vi fryser. Men i forhold til det at holde hinanden op, så Altså det er det, men vi kan simpelthen elske. vi kan elske hinanden. Ja. Det er det, du i bogen her beskriver som universets stærkeste kraft. Ja, det er nok lidt forenklet formuleret, men menneskets evne til at føle empati gør, at vi er unikke som